fordømmer den israelske regerings koloniseringsprojekt samt de ulovlige og forøgende ulovlige bosættelser på blandt andet Vestbredden og tidligere i Gazastriben, samt Israels eventuelle brud på international lov og systematisk undertrykkelse af det palæstinensiske folk. Med vores underskriftsindsamling, der støtter vi op om det palæstinensiske folks frihed, sikkerhed og selvbestemmelse. Vi støtter opretholdelsen af international krigsret og menneskerettigheder. Vi ønsker med den her underskriftsindsamling at opfordre Aarhus Universitet, som jo er Danmarks anden største uddannelsesinstitution, til at tage stilling til konflikten, ligesom de gjorde, da Rusland invaderede Ukraine. Derudover så håber vi, at Aarhus Universitet vil genoverveje deres samarbejde med Terma, som er en våbenproducent, som Aarhus Universitet har samarbejdet med i lang tid, som producerer våbenmateriale til F-35-fly, som bliver brugt i Gaza lige nu. Med denne underskriftsindsamling ønsker vi, at vores medstuderende på Aarhus Universitet tager et kritisk standpunkt og søger mere viden om sagen. Vi og 660 andre medstuderende her på Aarhus Universitet ønsker, at vores uddannelsesinstitution i det mindste ikke tier stille. Vi ønsker en fri palæstinensisk befolkning, og derfor står vi her igen i næste uge.